Vi er i den del af Vestjylland, hvor landskabet siden 1999 har været under forandring af bæverens flittige tænder. Bæveren blev sat ud langs Flynder Å for at skabe en ny og mere dynamisk natur, samt nye oplevelser, der kan trække besøgende til den tyndt befolkede del af landet. Det har været en succes, og bæveren har i dag spredt sig til store dele af Vestjylland. Hvis du går stille og roligt og kigger ud, og så bare så stille, så kan bæveren komme ned fra kanterne af, så svømme i åen. Ved Flynder Å ligger også en landsby, hvor borgerne er gået i bæverens fodspor for at skabe en ny og mere dynamisk by med oplevelser og vækst. Vi skal besøge Bækmarsbro, bæverens by. Bækmarsbro er en stationsby. Under jernbanebroen møder vi formanden for den lokale borgerforening. Bækmarsbro, den har jo alt. Den har skole, den har børnehave, den har fritidsordning. Den har en center, der så at sige er alle i. Og så har de den skønne natur lige uden for døren. Niels Jensen viser rundt på Bæverstien, der er et af de synlige resultater af landsbyens forskønnelse. 300 meter fra anlæg, så kan du sådan set ikke høre trafikken. Du går i naturen. Du går bare og kigger. Der er fuldstændig stilhed om. Og hvis du har tålmodighed, så kan du se de forskellige dyrearter. Bæverstien er blot en del af et større byfornyelsesprojekt, der skal forandre Bækmarsbro, lige så markant som bæverens forandring af den lokale natur. Som så mange andre mindre byer på landet, har stationsbyen kendt til bedre dage. Orla Østerby, der er en af byens ildsjæle, husker det blomstrende butiksliv langs Brogade, der skærer gennem byen. Det var jo en gade, man kørte ned i, også når man skulle ned og koge kartofler på mejeriet. Det var også den gade, man kørte ned igennem, når man skulle ind på foderstoffet og hente foder. Det var gaden, hvor man jo gik ned i, når man skulle have til skudhusforhandleren og købmanden osv. Så derfor var det jo en gade, hvor der var masser af liv. Og dengang var der jo både hestevogne og traktorer og biler. Centralisering, shoppingcentre og nye forbrugsvaner lukkede fra 1960'erne og frem langt de fleste af byens 34 forretninger. Livet forsvandt, og butiksruerne blev tomme, så det blev faktisk jo trist at se på i forhold til det liv, man har set før. Efter 3 årtiers nedtur besluttede byens borgere omkring årtusindskiftet, at der måtte ske noget drastisk. I 90'erne, når vi så Bækmarsbro og den forfald, der var, så var der i hvert fald nogen af os, der var meget bekymret for, hvad det her det kunne udvikle sig til. Fordi hvis du er omgivet af hus, som falder sammen, så er det ikke et sted, som der er nogen, der vil overhovedet flytte til og bo. Og det betyder jo også, at dem, der allerede bor der i forvejen, har et problem i den værdiansættelse, der er af boligen. Hvor man så kom til en erkendelse, at hvis det skulle være anderledes det her, så var der jo sådan set kun os selv til at tage fat om den. Der var ikke nogen andre, der kom og gjorde det for os. Løsningen blev en langsigtet plan for Bækmarsbro, som borgerne i et samarbejde med Lemvig Kommune i løbet af de seneste år har realiseret med offentlige investeringer for 10 millioner kroner. Dertil kommer masser af frivilligt arbejde og private investeringer i blandt andet det gamle butikstrøg. Bækmarsbro er beliggende i den sydlige del af Lemvig Kommune, tæt ved Nissum Fjord. Der bor 500 i byen, som ligger centralt placeret i forhold til større byer som Lemvig, Struer og Holstebro. I forhold til landsbyer af samme størrelse har Bækmarsbro opretholdt faciliteter og udviklet nye aktiviteter, som man andre steder ellers er nødt til at køre væk fra byen for at opleve. Bækmarsbro har en nyrenoveret folkeskole til og med 9. klasse med tilhørende fritidsordning, en nybygget børnehave med plads til 60 børn og flere lokale dagplejemødre. En fuldt udstyret købmandsbutik, der blev reddet af lokale borgere, og i kraft af blandt andet vejplaceringen, voksede sig stærkt nok til at være en del af Sparekæden. Nyudstykkede byggegrunde, der ligger attraktivt ned mod Bæverens hovedvej, Flynder Å.
et moderne pleje- og dagcenter med plads til 16 ældre borgere. Samt ikke mindst et stærkt foreningsliv, der er centreret omkring Tangsøcenteret i byens hjerte med idrætshal, motionscenter, svømmehal, sundhedscenter, wellness, selskabslokaler og hytteby. De fleste af de fælles faciliteter er samlet omkring Tangsøtorvet i den ene ende af byen. Her møder vi arkitekt Merete Nørby fra Lemvig Kommune, der blandt andet har hjulpet med nedrivning af forfaldne boliger, trafiksikkerhedstiltag på Brogade og ny legeplads, der kan bruges af alle. Det er jo Bæverland, Bækmarksbro. Bækmarksbro er omgivet af Flynderå på tre sider, og bæveren har det rigtig godt i Flynderå. Og det lod vi os inspirere af. Så det er bæverlegepladsen, det her. Sådan lidt nørdet sagt set for oven og i arkitektfagsprog, så ligner planen bæverens fodspor. Og kørebanen her rundt om legepladsen, der er jo lavet sådan et blåt forløb, der er malet på asfalten, og det er slyngningerne og Flynderå, man har vist der. Og nogle steder kan man så se bæverens fodspor, hvor bæveren går over vejen og Flynderå. Og det er jo en meget simpel måde egentlig at lave en effekt på at male på asfalten. Byfornyelsen skal gøre Bækmarksbro til et mere attraktivt sted at bo. Og håbet er, at de offentlige investeringer fører flere private med sig. Altså, vi forventer da, at man får en bedre by. Og vi forventer også, at borgerne passer bedre på deres by. Og vi forventer også, at det giver en afsmittende virkning. Og det synes jeg da også, man kan se, at nogle steder sætter man husene i stand ned igennem hovedgaden. Fodterapeut Margit Krab Jensen er en af de borgere, der selv har ydet et stort bidrag til byfornyelsen. Der var rigtig møg forfalden, og den var i rødsten dengang, og vinduet var smadret. Og det første, vi gjorde, det var at sætte spånplader for alle vinduer for at lige holde den lidt tæt, og det var rigtig misrygtet. Sammen med sin mand har hun købt og renoveret et af de forfaldne huse ud til hovedgaden. Det er jo egentlig mig, der mangler nødt til at have min klinik. Og vi har kigget en masse hus her i Bækmarksbro, og det, jeg gerne ville have, det var nogle forhold, hvor der var trapper, og hvor vi skulle til at gøre nogle foranstaltninger for, at folk kunne komme ind, fordi der var bare før, der var trapper. Og der er ret mange hus, der er trapper ved her i hovedgaden, og den her, den var jo egen, men vi synes godt nok, det var en stor mundfuld. Så kigger vi jo nogle af de nabohus, der er her. Og det kunne jeg rigtig leve med, at vi skulle være nabo til den her hus, som den så ud. Og så var der nogen, der syntes, ej, kan da godt. Vi kan godt lave den hus i stand, det tror vi på. Men der var godt nok også mange, der syntes, at vi var lidt optimistiske, hvis vi troede, at vi kunne få en ordentlig hus ud af det. Altså efter min mening, så synes jeg, at folk fik den holdning efterhånden, at det var den her ende af byen, den var, der var meget uro, og husene var grimme, og folk gjorde ingenting ud af gaden. Men vi bor jo selv lige om på den anden side, og vi synes jo også, at det er vigtigt, at vi har en pæn gade her i hovedgaden, for det er også her, folk kører igennem. Og hvis jeg skal have kunder, der kommer hertil, så skal det jo også se pænt ud. Esther Kjær Madsen er en af de borgere, der glæder sig over den forskønnelse, som renovering eller nedrivning af husene på Brogade har ført til. Hvis vi skal tiltrække nye unge mennesker og børn, familier, så skal det være en flot ansigt ud af til. Så derfor synes jeg, det er dejligt med den fornyelse op igennem Brogade. Og at der er en par stykker af de gamle huse, der er forsvundet, det gør ingenting. Men kan det tiltrække folk, at en by den sådan lige får fjernet et par huse og får nogle nye lamper på hovedgaden? Nej, det tror jeg ikke. Men det er en del af det. Altså, hvis alt det ser pænt ud, når man kommer til, så kommer man nok heller ned og kigger i sidegaderne, hvor der sker noget. Så tror jeg, det er vigtigt, at vi har en skole og at vi har det center, som vi har. Og en masse ildsjæle, der gør noget for, at der sker nogle ting. Der skal altså være mere end pæne huse, hvis en landsby skal holde indbyggertallet. Gode børneinstitutioner og en ordentlig skole er i langt de fleste tilfælde afgørende, når børnefamilier vælger bosted. Og her er Bækmarksbro også godt med. Nu tror jeg sådan, det tror jeg også. David Fabricius og Maria Luisa Fris bor lige uden for byen med to små børn og et tredje barn på vej. Da de flyttede fra Aarhus for at realisere en drøm om et liv på landet, var nærområdets børnetilbud højt prioriteret. Kriterierne, det var, at der skulle være en skole, og der skulle være noget institution og sådan noget i nærheden af der, vi boede. Det var ligesom det, der var
udgangspunktet for. Det skulle ligesom være en lille bymiljø, hvor der var gang i den, hvor der skete noget. Mange områder, de er på vej tilbage, men vi var nødt til at finde noget, hvor vi kunne bidrage. Både de kunne bidrage noget til os, men også vi kunne bidrage noget igen. For vi ligesom, det var sådan en gensidig forhold. Vi skulle finde en by, hvor der var gang i den, hvor der skete noget nyt. Og der blev Bækmarsbro faktisk en af de steder, hvor vi kiggede frem mod. Fordi at der netop, jeg synes, der var mange tiltag. Det var ikke en by, der var, det var byfornyelse, der var gang i den. Parret mærkede også hurtigt, at de som børnefamilie blev regnet som en gevinst for lokalsamfundet. Den første weekend, vi var nærmest ikke flyttet ind, der stod jeg i underbukser og t-shirt med asker på armen. Og der trillede naboen ind i gårdspladsen og bød os velkommen med en buket blomster og noget vin. Og det var bare starten på det. Vi var helt målløse. Altså, det havde vi ikke været vant til i Aarhus og de steder, vi havde været før. At folk havde banket på døren og sagt velkommen. For at se den grønne lav. Ja. Det var sjovt. Folk vil hellere end gerne have, de elsker, at der kommer børnefamilier til, som kan skabe mere liv ude i de her områder. Det er en stor plante. Ja, se, her var kartofler. Hvad er der? Sidder en fast. Ja, tag den af. Den giver vi til hønsene. Den giver vi til hønsene, ja. Som tilflytter ser David Fabricius mere fordomsfrit på de forandringer, som udviklingen fører med sig. Når for eksempel to landsbyer får en fælles børnehave. Altså, jeg synes, en af fordelene, det er netop, at tingene er samlet inde i byen. Jeg ser det som en stor styrke nu her med den nye børnehave, som bliver slået sammen. Det her med, at jeg tror, det er en af de ting, som skal til ude i de her områder herude i det vestjyske og ude i de små samfund, der er. Det er, at man er nødt til, i stedet for at der er små enheder, der kæmper om to forskellige børnehaver og to forskellige samlingshuse, så tror jeg, det er vigtigt, at man samler tingene, så man kan få styrket alle de frivillige kræfter, som er. For det er jo klart, det er mange gange det der bliver styret, eller det er det, der styrer de små enheder. Det er frivillige kræfter. Og jeg tror på, at hvis man kan samle de frivillige kræfter til én enhed, så tror jeg, man bliver langt stærkere. Og det ser jeg også som en fordel nu her med Bækmarsbro. Jeg ser, at det med den nye børnehave, jeg tror på, at det bliver en langt bedre børnehave i forhold til det frivillige engagement, som skal indgå i sådan et projekt. En 6. klasse marker, så I ved, hvad det går ud på. Bækmarsbros gode tilbud til børn skyldes ikke tilfældigheder. Borgerne har selv budt ind med løsninger, der går langt videre end andre steder. Her begynder alle skoleelever fra 4. til 8. klasse hver morgen med en halv times motion i idrætscenteret. Og om eftermiddagen sørger idrætsforeningen for en bred vifte af valgfag. Det kom så ind i kølvandet af en diskussion om kvalitet i overbygningen her i Lemvig Kommune. Der var en større diskussion om, hvordan kunne man forøge det, og især i de små skoler, som nu her i et landdistrikt som Bækmarsbro, hvordan kunne man sikre kvaliteten der. Og der havde vi en længere diskussion om, hvad kunne vi som lokalforeninger bidrage med. Og der kom vi så frem til de her løsninger. Det var over en lang periode, men der kom vi frem til, at vi kunne bidrage med noget ekstraordinært, som morgengymnastik til alle, og så noget ekstra valgfag til overbygningseleverne. Det skulle sådan være med til at styrke elevernes selvtillid, selvværd, og måske møde lidt friskere op om morgenen, når de starter i skolen efter en halv times morgenidræt. Man kan sige, at det der er formålet med morgenidrætten, det er at gøre dem undervisningsparat. Og for nogens vedkommende betyder det, at de skal vækkes, de skal have lidt cirkulation i kroppen og cirkulation til hjernen. Og andre betyder, at de skal lige have rent lidt krudt af, inden de skal ind og sidde stille, så de kan koncentrere sig lidt længere. Samtidig så prøver vi at få en sidegevinst ud af det, som også er et socialt aspekt. At det, at man kommer til at tumle og lege med nogle kammerater, både på tværs af klassen og i sin klasse og sådan noget. Det giver også nogle gode relationer. Og vi har også altså den rent kropslige, at man øger sit selvværd, når man bruger sin krop, når man tumler sin krop, når man lykkes med nogle ting, så får man også et større selvværd, og det er en god bevægelsesglæde, og det er jo altid lækkert, når man kan opleve den med børn. De tilbagemeldinger, vi har fået fra både elever og lærere og forældre, de har været meget positive. Der kan være enkelte elever, som synes, det har været hårdt at skulle starte ud med idræt, men efter tiden og en tilvænningsperiode, så har jeg stort set kun modtaget positive tilbagemeldinger. Med hensyn til valgfagene om eftermiddagen,
Hvorfor er det egentlig taget lokalsamfundets opgaver at sørge for det? Er det ikke noget, der skulle ligge i skolen? Jo, det kan man sige. Der er vi så kommet fra regeringen lidt i forkøbet, for det har også været noget, regeringen har ytret som, at de kompetencer og faciliteter, vi nu har i foreningslivet, kan vi lave et eller andet samarbejde, der kan være med til at styrke vores lokale skoler. Og der synes vi, vi kunne tilbyde noget omkring centret her. Vi har nogle faciliteter, hvor vi kunne lave en ekstra pakke til den eksisterende valgfagspakke. Og dermed udbygge det fra de 30-40 timer til de 128 timer om ugen. Hvad får I ud af det som forening? Det er jo ikke sådan, at vi kan gå ind og sige, at vi får noget ud af det direkte. Det vi dog får ud af det, det er, at vi siger, at de unge mennesker, der er i overbygningen, jamen de får forhåbentlig en god oplevelse. Og de er jo egentlig vores bedste ambassadør, når de så går videre i ungdomsuddannelse, og hvor det nu end havner hen senere hen, at de forhåbentlig kan fortælle om, at da de gik i overbygningen herude i et lille landdistrikt, jamen det var et godt sted at vokse op, et godt sted at bo. Og den vej igennem kan vi måske få tiltrække flere her til stedet, og at de måske vender tilbage og bosætter sig her engang senere hen i livet. Laura Bisgaard går i 8. klasse på skolen, og hun er godt tilfreds med morgenidrætten. Nogle gange så er vi ude at løbe, og så har vi noget rytmisk, som vi lavede her i dag. Og så har vi noget, der hedder grundtræning, hvor vi laver sådan lidt styrke. Og, sådan, og så har vi boldspil, og så har vi om fredagen, der har vi sådan noget cross-out. Jeg ved ikke lige, hvad det er endnu. Er det jer alle sammen, der synes, det er sjovt at komme herover? Det tror jeg, de fleste i hvert fald synes. Laura er heller ikke ked af, at to af skoledagene slutter med de mange forskellige valgfag. Man kan selv vælge, hvad man gerne vil have, eller ønske om, hvad man gerne vil have. Og så det er vist mandag og torsdag, så har man så enten halvanden time ekstra, eller to, tror jeg der. Hvor man så, for eksempel, i dag skal jeg have musik, og så om mandagen, så har man også noget. Og så er det sådan, det skifter hver halvår, så man har fire forskellige fag i løbet af året. Men betyder det ikke, at I har mange flere timer, end I havde før? Jo, det gør det i hvert fald. Men det er jo ikke sådan, hvor man sidder og rigtig skal koncentrere sig om i en bog og sådan. Men det er sådan, hvor man får lov til at være kreativ og komme ud og røre sig og sådan. Idrætsforeningen og centret meldte sig med de ekstra tilbud til skoledagen, længe før politikerne på Christiansborg begyndte at diskutere heldagsskole og fritidsaktiviteter i skoletiden. Det vækker respekt hos undervisningsministeren. Det er faktisk første gang, hvor jeg er ude på en skole, hvor det er forældregruppen, der har taget initiativ til en bred vifte af forskellige valgfag til de ældste elever. Og det synes jeg er virkelig flot, og kan jeg også forstå noget, som eleverne er glade for, fordi så er der simpelthen noget, hvor man af lyst og motivation får noget læring på andre måder. Men det er altså forældrene, der har taget initiativ til det. 3, 2, 1, nu! Undervisningsministeren var i byen for at indvie renoveringen af den lokale folkeskole, som efter nogle år med klasserne fordelt mellem to landsbyer, nu også har samlet det hele i Bækmarsbro. Vi vil bare lige sige hej. Vi så, I sad der med alle blomsterne. Hej bare. Efter besøget på skolen besøger ministeren skolefritidsordningen. Eller blot fritidsordningen, som de siger i Bækmarsbro. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad I laver her. Ja. Samarbejdet mellem foreningslivet og skolen er nemlig så tæt, at den lokale idrætsforening har overtaget fritidsordningen. Vi troede jo, at en fritidsordning var en kommunal opgave, noget man skulle tilbyde. Det blev vi så klar over, det var noget, man kunne tilbyde. Og så for at sikre, at vi også fremadrettet har en fritidsordning, så må vi hellere gå ind og tage det ansvar og sørge for, at det bliver her. Efter aftale med kommunen er Bækmarsbro det første sted i landet, hvor den lokale idrætsforening driver hele fritidsordningen og for eksempel ansætter den pædagogiske leder. Altså nu har vi fået udbygget vores skole, vi har fået en ny børnehave, og så synes vi, det er også vigtigt, det sidste ben er, at der er en fritidsordning. Hvis vi skal have mulighed for, at børn og familier fremadrettet skal bosætte sig her, så skal vi kan tilbyde hele paletten. Også i foreningen, skal jeg sige, kan man sige, at hvis de først bliver sendt ud af byen, så kommer de ikke tilbage, de er ved at, så er de væk, og så smuldrer foreningen også. Så derfor er det utrolig vigtigt, at vi beholder dem her. Fritidsordningen ligger ud mod den nye bæverlegeplads på Tangsøtorvet.
torvets dominerende bygninger er Tangsøcentret. Det bygger på lokale initiativer, som også har spillet en afgørende rolle i byens udvikling. Startskuddet var jo i starten af 70'erne, da der er nogle borgere, der tager ansvar og siger, at vi skal have en svømmehal. Det var det første spæde start på de 5.000 kvadratmeter, vi har i dag. Og det næste altafgørende, det var, at man besluttede sig for, selvom det ikke absolut var datidens politikere, der ønskede det, så tog man beslutningen om at bygge en idrætshal. Og den er bygget med frivillige arbejdskræfter og kostede lige omkring 700.000 kroner. Og det var på trods og ikke på grund af, at kommunen gerne ville det. Men de to etableringer af svømmehallen og idrætshallen, og der kan vi sige, de efterfølgende byggerier, der har været, de er så kommet successivt, og især kan vi sige, op efter år 2000 har vi haft fire projekter, blandt andet det sundhedscenter, vi sidder i her, og vores kultursal, og vores wellnessområde, og caféområde, og vores multihal. De byggerier, der har været i efter år 2000, jamen det har været en opfølgning, men det, der har været allervigtigst, det var de meget fremsynede borgere, der tog et ansvar i 1974 og i 1977 med svømmehallen og idrætshallen. Med de mange forskellige faciliteter er Tangsøcentret i dag kendt langt uden for Bækmarsbro. Folk kører gerne op til 30 km for at benytte varmvandsbassinet, wellnessafsnittet samt sundhedscentret, der har fire fysioterapeuter tilknyttet. Det kommer lokalsamfundet til gavn i samarbejdet med blandt andet skolen. Jamen altså, vi er, som fysioterapeuter så arbejder vi jo med sundhed på mange niveauer. Og det er både rent aldersmæssigt, vi har dem helt ned fra de spædeste, der kommer, og så til veteransport, hvor det er både plus 85 og så videre. Så det er jo aldersmæssigt er det hele spektret. Og uanset hvilken alder det handler om, så drejer det sig om at få bevæget kroppen. Det handler om at få aktiveret sit hjerte og sine lunger og sin muskulatur og få udnyttet den kondition og den styrke, den kapacitet, man nu har i kroppen og eventuelt forbedre den for de fleste. Altså det handler om forebyggelse af sundhed i forhold til mange af de her livsstilssygdomme, som vi hører så meget om, og det er uanset hvilken alder man har, så er det en stor opgave, og det er vi som fysioterapeuter en del af, at man går ind og arbejder med det. Og derfor så et eller andet sted bliver det for mig en naturlig del af at gå ind og se på, er der noget, vi kan samarbejde med lokalt omkring skolen og nu med morgenidrætten, ikke også? Så det er jo ikke nogen hemmelighed, der ligger mange undersøgelser bagved, at det at være fysisk aktiv giver en større indlæring, og det synes jeg er en væsentlig faktor at bibringe ind i skolen. Og så mener jeg, at som fysioterapeuter har vi en stor faglighed og en god kompetence til at gå ind og præge børnene i mange retninger. Idræts- og motionstilbudene i centret udvikles i høj grad sammen med de lokale borgere. Jeg kan sige, vi har ikke mødt nogen efterspørgsler endnu, som vi ikke enten i foreningsregi eller i sundhedscentret har kunne efterkomme på en eller anden måde. Og vi er stadigvæk meget i dialog med nogen, eller i dialog med lokalsamfundet i forhold til, hvis der er nogen ønsker om at oprette et eller andet. Og ellers så der kommer der jo også initiativer, hvor folk selv starter noget op. Det er jo også en rigtig god styrke ved et lokalsamfund. Centret ligger ved siden af børnehave, skole, fritidsordning, plejecenter samt købmanden, hvor der kan handles ind, når der køres til og fra torvet. En stor del af den fælles hverdag er således samlet ved centret, der er omdrejningspunkt for fritids- og idrætslivet. Det er, at der er en velfungerende foreningsliv, og der samtidig også er for dem, som bare vil dyrke deres egen, kan vi sige, idræt, for eksempel ved at gå ind og træne her i sundhedscentret, eller gå med til spænding, eller gå med til crossfit, og hvad ellers det kunne være. Det tror jeg, der er meget afgørende for de unge mennesker i dag, at de kan have et sted, hvor de kan dyrke deres idræt og holde sig sunde og friske. Det er ligesom ind i tiden, og det kan vi også mærke på den stigende, kan vi sige, tilmeldinger, der er især på det fysiske, altså motionsområdet. Men får I folk til at flytte til på grund af centret? Det vil tiden jo vise. Jeg tror, det er en af nøglerne til, at man bosætter sig. Det er, at man har mulighed for de her aktiviteter, at kunne gå i wellness, eller gå i svømmehal, eller dyrke sin idræt, enten som foreningsmedlem i Tankforeningens Sportsklubber, eller individuelt at sige, at jeg vil altså ind og træne for mig selv i fitnesscenteret. Men
det er selvfølgelig i samspil med, at vi har her på torvet en sparbutik, og vi samtidig har skolen og børnehaven og fritidsordningen lige omkring torvet. Det gør, at det har en styrke, og det betyder jo, at vi er jo meget tæt på hinanden alle sammen, og der er ikke ret langt at køre. Men har I så ikke også lavet noget af den centralisering, som på andre måder har været en trussel imod byen? Jo, og det er jo også derfor, at det selvfølgelig været en lang, sej kamp eller udvikling. Og det gør jo selvfølgelig, at når man udvikler et område, så vil man komme til at tage noget fra nogle andre områder. Og det er selvfølgelig også det, vi har været igennem i syd, hvor det så er blevet Bækmarksbro, der er blevet center for det her. Men alternativet til det her var jo på den lange bane, at vi slet ingenting havde. Så den der, kan vi sige, udvikling og den der kamp for at få tingene samlet, den har simpelthen været nødvendig for, at vi kunne overleve som et lokalsamfund. Bæverbestanden vokser år for år, og den aktive gnaver har blandt andet bygget bo midt i Bækmarksbro, hvor man nu også føler sig klar til at modtage andre tilflyttere. Bækmarksbro har været i den heldige situation, at den ikke har oplevet en stor befolkningstilbagegang, men at den faktisk har holdt sin befolkningstal, der er man en lille plus. Og det, man kan håbe på nu, det er, at de unge, altså børnefamilierne, nu kan se, at med de tiltag, der er lavet, og også med de nye institutioner, der er bygget, skole og børnehave, og det hele taget alle de faciliteter, som byen indeholder, at så er det et sted, som man kan bo og leve, og så køre på arbejde derfra.